Altså, jeg elsker at komme ud og få lov at fortælle om min faglighed. Men det bedste, det er, når man har fortalt om nogle ting, og man ligesom, den der ene elev, der er altid en minimum, der er ligesom sådan, ej, hun vil gå hjem og gøre et eller andet, eller altså et eller andet anderledes i deres liv, hvor man ligesom kan mærke, okay, man har i hvert fald sat en inspiration i verden. Og så er det ikke sikkert, det ender med altså fys eller min egen faglighed, men i hvert fald, at man har sat noget i gang. Og det sker altid. Det fedeste for mig personligt, der er lidt nogle forskellige ting. Det fedeste for mig er helt klart være, at jeg kan udvikle mig fagligt inden for de fag, jeg læser. Plus jeg kan komme ud og udtrykke den her faglighed foran en masse mennesker, som også kan hjælpe mig både med mundtlige eksamener, men også med at forstå stoffet bedre. Og så hvis man kigger på det sociale, så er det også fedt at komme ud og møde forskellige uddannelser og snakke med dem og lære, hvad de egentlig lærer, og egentlig finde, der er lidt nogle ting, jeg også kender til, som de kender til, så kan man snakke om det og udvikle sit personlige vennekreds, kan man sige på det punkt i hvert fald. Men det bedste ved at være med på VIA på vejen, det er, at man har både teori, praksis og formidling i en pakke. Jeg synes, det bedste ved at være med på VIA på vejen, det er, at jeg som kommende lærer får vildt meget god erfaring i at formidle, og det der med, at man jo har det samme oplæg med, men det bliver aldrig holdt ens 2 gange. Altså, jeg laver altid noget nyt om, eller får sagt noget andet, eller et eller andet i forhold til den klasse, eller de elever, jeg kommer ud til. Så det der med, at man får øvet sig i at formidle og sådan være lidt omstillingsparat, det synes jeg er mega fedt. Det bedste ved at være en del af korpset på VIA på vejen er, at man får lov til at møde en masse unge, der kommer en masse forskellige steder fra i livet også, og forskellige steder i Danmark. Og så møder man en masse mennesker på VIA, som laver noget helt andet, altså anderledes end sig selv, og så føler jeg lidt, at det giver også en til sig selv, men man lærer også nogle yngre mennesker noget, at man skal nok blive til noget alligevel.